tilbage, fordi det gik ikke særlig godt sidste gang. Ikke også, Victor? Der var nemlig en, der døde. Jeg ved desværre ikke, hvad du snakker om. Men jeg fik angle-breaket hende og vandt. Ja, så det kan man selvfølgelig også altid. Ja. Det er også altid godt. Nå, hvad for en skal vi til nu? Det var, damn. Jeg kan blive til at gå ud af Roblox. Mamma! Lige hvad var. Ja, ses. 2 sekunder. Nej! Ja, det var også hyggeligt at møde jer. Nå, men som sagt, sidste gang gik det ikke helt så godt. Ja. Og der lavede vi stalker incident. Jeg døde måske. Så meget kan vi sige. Men hvis du ved mere om det, så må du se videoen. Yes, Jeg ser. Nå, den er måske, eller hvad? Jeg ved det ikke. Skal vi prøve? Hvorfor? Det her ser meget mere scary ud. Skal vi prøve den? Der er også noget hernede, Louis. Nå, extra. Hvad er det her? Skal man ikke spille det, når man har gennemført det hele? Nej, det er Horror Elevator. Det er et helt andet spil, tror jeg. Hende der X'en. Er det ikke? Hende der crazy, jo, ikke? det var videoen før, vi lavede. Jo, Louis, var det der, ham der manden for sidste spil? Det ligner det. Det ligner det. Har han hul i hovedet eller sådan noget? Det ligner, han har sådan en kæmpe stor hul i hovedet igennem det. What the hell? Hvad for en skal vi tage? Ja, det så ikke sådan ud, da jeg havde hul i hovedet, by the way. Trick or treat. Okay. Skal vi tage den? Ja. Skal vi tage den? Det gør vi. Tilbage. Oh my god, det gik ikke igen, bro. Bro. Louis, jeg dæmmer bare sekundet, det der monster kommer. Jeg laver mit autoliv. Nej, tak. Bro, Louis, du burde lave sådan en short med Minecraft autoliv. Ja. How to Minecraft autoliv. Loading det. Nej, det skal vi. Altså, jeg glæder mig ikke engang til det her trick or treat, bro. Det er bare at gå rundt og få lidt slik. Det skader ikke noget. Jo, hvis du kommer ind i en varevogn med en, der lukker dig med slik. Det er sgu da gratis slik. Hvis jeg siger, at jeg er gratis slik i min varevogn, vil du så hoppe ind i den? Ja, det vil jeg. Hvem vil ikke gøre det? Ja. Det var ikke normale mennesker. En gammel bil. Bro, er vi lige hoppet ind i en varevogn med slik? Ja, det er vi. Lige så snart du siger det. Hvad er det, jeg snakker om? Jeg sagde sådan, normale mennesker vil ikke hoppe ind i en varevogn med slik. Det vil jeg så åbenbart. Jeg er ikke normal. Jeg er built different. I'm built like that. Damn. Hvorfor er den så firkantet, den der bil? Det lyder som om den skød i bukserne, den der bil. Vi kører bare i sådan en Lego-klasse, bro. Hvad sker der med det der? Hvis man kigger herfra, er det sådan en papirbil. Det var sådan en Lego-klasse. What the hell? Giv mig lidt slik, ja. Hvorfor går vi bare ind, bro? Er det her vores hus? Daddy har skrevet til os. Far har skrevet til os. Jeg tror, du sagde Batty. Hvad? Det lyder som om, du sagde Batty. Det kan da også være, at vores far er en lille Batty. Eva, det lyder som en Batty. A scary movie since I'm not going trick-or-treating this year. Oh damn, bro. Det der scary movie, han hopper sikkert ud af det der jumper. Det er der slik her, der er slik. Oj. Joink. Find the scary movie and place it in the... Det er bare... Hvorfor har vi bagdøren åben? Hvorfor ligger der vodka herude? Vodka! Hvor? Vodka! Nej, hvor? Helt sygt, hvor? Ja, her er baler, bro. Vodka! Vi skal have vodka i Rusland. Ja, tak. Ja, tak. Det der meme, vi skal have vodka i Rusland.
Og der er sådan en pool. Nå, det kan man ikke hoppe ned i. Bro, man kan ikke engang gå ned i den. Hvad er det her for Hvad er noget meningen skab? ved at have en pool, når man ikke kan hoppe ned i den? Pool Vodka. for tema. Vodka, dog. Bro, det er hernede. Ja, jeg skal have den der DVD-ting længe. Bro, vi skal se Poppy's Playtime eller sådan noget. Hvad hedder den? My father. My daddy. Wanna listen to... What the hell? Prøv at holde den frem i din hånd. Det ligner papir. Det er faktisk fint nok, Louis. Jeg klarer mig. Jeg behøver ikke at se filmen. Jeg tror bare, jeg går tydeligt i seng. Oh shit, bro. Oh, What? My bad. Der ligger også vodka på gulvet her. Bro, Victor, vi bliver bare flashbanget lige nu på skærmen. Bang, bang, bang. Take who's at the door. Jo, bro, vi giver jer ikke jeres slik. Vi har ikke noget slik. Trick or treat. Ja, jeg vil gerne have jeres slik. Ja, kan ikke give os. Har vi ikke sådan en pistol herinde, eller et eller andet, vi kan tro dem med? What the... Bro, der er en sledgehammer. Trick or treat. Vi har ikke noget. Bro, hvad sker der for ham her med den her maske? I don't have any candy prepared. Oh fuck, nu angriber de Victor. Bro, du kan ikke bare lukke mig ud. Who doesn't hand out candy? Bare gå. Me. Bare gå fra dem, bro. Vi skal have vodka og se film. Vi skal have vodka i Rusland. Louis. Jeg faldt for dig. Nej, bro, det er vores slik. Vi kan ikke bare give det. Det ligner faktisk noget spaghetti eller From past Halloween, bro. Det er for sidste Halloween. De har slik for sidste Halloween. What? Ej, det her det er slik for 10 år siden. Det må I godt få. Oh, damn. Skal vi have mere candy, eller hvad? Jeg skulle da putte candy i. Jeg tror ham her er Bro, Louis. Jeg tror den bagerste er tilfreds nu. Ja, Louis, jeg tror også, du skal... Jeg har prøvet. Hvor man skal have den der candy bucket. Ja, hvor er den så henne? Ja, jeg har taget candy bucketen. Den lå her. Og vi skal ovenpå igen. No. Bro, hvorfor har vi så ikke ovenpå på taget? Ikke på taget, bro. På loftet sidder Louis med sin slikskål. Slikskål. True. Så går afsted. Sådan der. Bro, hvad sker der for det her candy, Tag bro? slikket og gå mere. Get out! Bro, når man tager slikket op, det ligner sådan en affaldspose eller sådan noget. Det ligner sådan en klump af, jeg ved ikke hvad. Og sådan en klump af slik, der bare er sådan mast sammen. En klat chokolade. Her det er chokolade for 10 år siden. Og vi er i det mindste noget tilbage til, når vi skal se filmen. Bro, der er en AR. Hvorfor har vi bare sådan en AR liggende i huset? Vi skulle have taget den op og sagt, get out! Ja! Nå, lad os se film. Du faldt for mig. Nej, bro, jeg giver det igen. Jeg kan ikke engang komme væk. Må vi se film, eller hvad? Nej, hvad skal vi? Man skal banke på den, ligesom i gamle dage. Erna, nu må det... What the hell? Betty. What, bro? Det der, det er den grønne Teletubby. Det er Shrek. Hvad har vi her? Sådan en eller anden albino eller sådan noget? Trick or Kan man også. Jeg er ligeglad, jeg ser film. Oh my god. Vil I mere end at se film? Og have vodka. Vi skal have vodka. Jeg gav sgu ikke noget slik. Great! Ses, Victor. Ja, løb med dig. Get back to work. Get up. Hvad sker der for den hvide bare løber for sin ven? Louis, jeg vil ind. Louis, prøv at åbne døren. Nej.
Okay, jeg vil sige, og så gav du mig et chok. Jeg ved ja. Bro, jeg var ved at sige bør, og så sagde jeg et eller andet char eller et eller andet. Char. Bro, jeg blev lige til sådan, det real kung fu Oh my master. god. Altså. Bro, Hvad er det? What the... Bro har åben mund. You know why we're here. Hand over some candy. Hey bro. Det der, det er disrespectful. Jeg er ligeglad, bro. Hvad sker der for ham der manden med en pose på hovedet? Jeg tror, han fandt sin ting i skraldespanden eller noget. Endelig. Oh, damn. Der er næsten ikke noget slik tilbage. Siden når vi skal se film. Bro, det tog min plads. Fuck dig, bro. Jeg skal ikke sidde der. Jeg tager en video af dig nu, Louis. Ja, nej. Det er en grim mand, der hedder Louis. This Karen is filming me. Ej, der kommer flere. This Karen is filming me. Jo. Gå væk. I'm filming this Vi har Karen. ikke mere slik. I'm filming. Vi har I'm ikke mere filming slik. this Vi har ikke Karen. mere slik. Louis, jeg filmer den her Karen. Her har vi en Karen, som vil have slik. Radush. Jeg har lige slået om 2 gange. Der er ikke mere. Eller hende. Bro, de har taget af vores slik, Victor. Jeg har lige givet ham noget slik. Hvorfor har du også bare taget store klumper og bare givet dem til dem? Ja, hvad laver du, Louis? Bro, jeg taler til dig. Nej, jeg skal se film. Hvis der kommer en til, ikke? Så ringer jeg til Putin og siger, Hello Putin. I'm an ordinary man from Putin. Denmark. Oh, damn. Vi finder... I wanna fight you for det. Hvornår starter filmen? Det er sgu da Get verdens ring alone. mindst uhyggelige horrorfilm. Hvad? Og det er sgu da verdens mindst uhyggelige horrorfilm. Ja. En, oh, damn. Oh my god, altså, hvad ved du også? Okay, men jeg åbner døren, og så står han der bare. Trick or treat. Jeg tror, han trænger til et lille kys. Men er det sådan der? Haha, det er så funny. Seriously, du. Jeg er ligeglad, jeg skal finde. The candy. What? Manden er aggressiv. Bro, han er en mand på sådan 35 år, og så med en slik. Candy on Halloween? Bro ser lidt nøj ud. Nej. Du ved, Will pay for this. Hell nej, det gør jeg ikke. Jeg har ikke rigtig nogen penge, så det er sådan lidt... Alt det. Ja, du må godt få Louis. Hallo, jeg donerer. Bro, hvorfor går han væk, når vi skal betale om penge? Vi har ikke engang penge til at lave nok strøm til. Bro, vi har en sledgehammer og en assault rifle. Er du sikker på, at du ved det her? Og vi har en vodkaflaske, der ligger på jorden. Og en banan, som man flyver af helvede til, når man rører. Take down all the Halloween tingling. From the back of my heart. Bro, what det her hus er egentlig stort, Louis? Fuck, det gik rent. Bro, vi bor i en villa. Jeg sagde lige gigante og gigantisk på samme tid. Jeg ved ikke, hvordan min idé det var. Gigantisk. Gigantisk grande. Gigantisk. Nu er han kommet ind i vores hus. Louis, hvorfor har du lavet footsteps på vores front door? Det var til det You dumb monkey! Det var til Halloween udstyr til Galing. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det. Bro, vi skal den her vej. Hvor er kælderen? Hernede. Du skulle da købe noget af det, ikke? Nej, så kig dog her. Hello, Mester Putin. Vi skal her. Putin sidder bare i hjørnet. Ja, jeg er klar til at løbe. Nej, jeg så ham. Han stod lige der. Prøv at kig. You will pay with Unknown. blood
Tommy. Why are you Kig bag dig, kig bag dig, removing kig bag dig, kig bag dig, kig bag dig. Nej. You will pay with blood to Tommy. Nej. To pay with blood? Tommy? Det er da et fint navn. Who is this? I don't have any candy left. Skal vi gå ovenpå? Skal vi gå ovenpå, Louis? Jeg skal bare ankle break ham ligesom sidst. Det var meningen, vi skulle se film, spise slik og drikke vodka. Og så kommer der 1 million mennesker og tager al vores slik, og så er filmen bare en hvid skærm. Jeg skal være klar til at løbe. Jeg føler, jeg bliver taget lige om lidt. Det gør du ikke. Jeg passer på dig. Selvom jeg nok kommer til at skubbe dig. Det gør du sgu da ikke. Du dipper sekundet, der kommer en eller anden person, bro. Jeg kender dig. Hvem har mere skrevet til os? Justin. Hvem er ham? Sikkert en af vores venner. I think it's some creep watching me. Det er Justin Bieber, bro. Vi har Justin Bieber på telefonen. Du står bare, baby. What if he's the killer from last Halloween? Oh, damn. Men der er også en sidste år. You know, that one who wore a smiling mask said anyone who interferes with his Halloween night died last that year. Jeg går over og taler lidt med bananen. Bro, Louis, kom Louis, jo, kom Louis. Vi skal være klar til at løbe. Du skal ikke stille dig bag bananen, hvis han kommer. Jeg er i gang. Det skulle da fucking godt. Hvis han kommer, så glider han over bananen, og så løber vi. That's not funny, I'm being serious right now. Oh, damn. I couldn't resist scaring you a little bit on Halloween. Det er ikke sjovt, det her. I bet it's just some kid trying to prank you. Bro, jeg skal tisse, ikke? Men jeg går ikke derned. Fordi hvis jeg går ned og tisser, så det er enten jumpscare, eller så dør jeg imens. You should get some rest. Yeah, maybe you're right. Nej, det er han ikke. Lad os gå i seng. Alle sammen, lad være med at lytte til, hvad Justin Bieber siger. Go to sleep. Yeah. Bro, og det er også nede i kælderen. Nej, det er herinde, bro. Det er ikke i kælderen. Kælderen er nedenunder os. Det kan sgu da godt være, det er nede i kælderen. Hvorfor kan jeg ikke se mine fødder, når jeg kigger ned, bro? Har jeg ikke nogen fødder? Jeg flyver bare. Jeg kan ikke få feet pics. Hvad er det for en lonely seng? Vi kan ikke være Vi kan ikke være 2 i sengen, bro. Jeg sidder inde i dig, bro. Hell no. I've got to be paranoid. Louis, du går ud. Louis, kom nu, Louis. Vi bliver nødt til at gå ud. Vi tager bananen med os. YOLO! Ja. Det er ovenpå. Jeg skal være klar til at løbe. Jeg er 100% han er deroppe, og vi bliver chased eller noget. Godt, der er heldigvis ikke nogen dør i den der, så man kan bare... Holy shit! Han er der, jeg tror vi skal løbe. Løb! Hvorfor er jeg bag os? Hvorfor er jeg bag os? Han er lige bag os. Luk døren! What just happened? I think he's gone. What just happened? I need to text. Bro! Han kan ikke... Han er i gang med at sige... telefon frem i midten. Ja, bro. Oh my god. Hvad er der galt med det her? Halloween killer is actually after me. Hvad er det, vi har oppe i luften? I don't know what to do. Hvad skal vi gøre? Nå, det er ham. Nej, det er Justin. Justin Bieber. He chased me from the attic down to my room. I think he left now. What should I do? Nej, men han står 100 feet lige ude foran støjen. Altså. Justin, I have seen these messages. Han kan ikke bare dip, bro. Vi er ved at dø. Der skal han. Justin isn't replying. He's probably too busy partying right now.
Hvorfor er vi ikke til party Ja, med vores bedste? hvorfor er vi ikke derhen? Det er probably think I'm crazy or something. Hvorfor vælger vi at være her, i stedet for at være til fest? Ja, bro. Jeg vil sgu da hellere være til fest. Go sleep. Har vi ikke lige sovet? Bro, hvorfor sover vi helt ud? Er det allerede sådan anden dag? Der er en morder i vores hus, og vi lægger os bare til at sove. Hvad fanden? Hoppede du lige? Det er når man tager den der frem. Yeah, you home, it's me and your dog. Nej, det er det. Nej, det er som det ikke. Om det er, som om det er. 100% det monster. De bruger det der Mr. Putin-trick. Nej, det kan ikke være rigtigt, det der her. Ved du hvad? Skal vi gøre det? Jeg gør det, jeg gør det lige meget. Vent, skal vi ikke lige kigge? Skal vi ikke lige vente lidt? Jeg skal lige overtale. Vi skal lige se. Can you let me in? I'm not sure if I should let him in. Nu begynder at stemme. Louis, vi skal lige. Skal vi let ham in? Ja, bro, det er sådan for, det er vores bedste ven. Ja. Go hide in the basement or trust the text and open the door. Nej, bro, hvorfor står der go hide in the basement? Go to open the door or go hide. Vi åbner døren for vores ven. Ja. Hallo, altid åbne døren for jeres ven. Og selvom I ved, det er morder, der dræber jer. Hva? Ja. Hvis det er ham, så løber vi igen. Nobody there. Hvorfor er der stadig fodskridt? Han går hjem. Justin går hjem. Hvorfor kommer der en lyd? Hvorfor kommer han og snæver mig? Han kommer og snæver mig. Bro kommer bare op og giver mig en... What? The killer had to kill Justin, which is why he didn't reply to you. Okay. Ja. Hvad er det her? Bro, hvad? Bro, har du set det der skin? Bro, prøv at se den der. Prøv at se den her blå dame her. Nu kigger jeg. Den blå dame her. Den blå dame. Okay. Vi ses. Ja. Ses i næste video. Hvis I synes, det her var sjovt, ikke? Så drop lige et like. Ja. Vi ses.